Lidt og Grundeli på venstrekanten og igen over for Pereira. Det er godt det der Grundeli, yes! Den er der! Super spot, super træk, han tager inden om denne gang i stedet for at gå venstre om Pereira. Og så hugger han til den lille Brøndby-mand. Via stolpen, via en fod godt nok. 1-0 må siges at være fortjent, og det er ikke fordi jeg er dansker. Nej, og du har helt ret. Det er fuldt fortjent. Det er Danmark, der har haft spillet. Det er Danmark, der har skabt chancerne. Og det er et rigtig flot dansk opspil. Og sikke en afslutning. Prøv at se her. Bolden bliver født. Christian Eriksen lægger den ud. Og se en udfordring. Han aner ikke, hvad han gør, Pereira, og så laver han lige den der lille Grundeli, som også scorede et fremragende mål imod Cypern. Og her, efter knap 13 minutter, så er Danmark altså foran med 1-0. Hans tredje landskampsmål. Ja, det resultat kan de godt sende til Rosunder. Hvor dejligt. Ja, en mand ude at hjælpe. Når Lars Jakobsen eller Simperbauer står overfor. Det er godt spillet af Christian Eriksen til Rommedal. Der er stadig Dennis Rommedal, og det er den, yes! Fremragende dansk opspil. Christian Eriksen, Rommedal, Niklas Bentner. De tre enere på det danske hold. Hvis vi kan tillade os at pille dem ud fra kollektivet. Danmark foran med 2-0. Det er super mål igen. Altså opspillet i en periode, hvor vi er trykket baglæns faktisk. Ja, vi spiller helt ud af brættet af portugiserne, og så får vi bolden, og så snops over halvdelen af det portugisiske hold. Sikke et løb af Rommedal, og sikke en aflevering. Se her, der står Pils Næse. Der, og så kører raketten. Og Bentner søger ind i midten, og det er en foræring. Jeg kommer alt for sent. Dejlig foræring. Men det er udnyttelsen 100% af alle tre. Det som Christian Eriksen kan, han kan se det. Det som Rommedal kan, han kan løbe. Og det som Bentner kan, han kan være på pletten. Må det ikke det kunne give lidt ro i det danske opspil? Diskret, som man altid gør det. Grundeli tilbage i muren. Og han kan altså sparke som ingen anden. Der! Den dykker simpelthen over i krogen. Han sparker oven i bolden på en eller anden fantastisk måde, den mand. Ja, vi må bolden støde. Det er et utroligt flot sparket frispark. Den bliver smækket over i det lange hjørne. Tag det med som en del af underholdningen af fodboldkunsten, det her. Det er fantastisk. Nå, nu er det jo faktisk sekund.